Jamen, mit indtryk det var, at det var rigtig mange interessante aktører, der var samlet i et rum, hvor der var mulighed for nogle drøftelser, som vi ellers ikke normalt har tid til i en ofte presset hverdag. Og så det at samle så mange aktører på tværs af landet, synes jeg kan noget helt særligt. Viden cirkulerer, erfaring cirkulerer i et rum, det er bare... det sker noget. Jamen, vi bliver også nødt til at mødes. Det er ikke altid nok at bare være online. Jeg synes, at det har været en meget inspirerende dag, og ja, nogle gode oplæg, og det har specielt også været godt med drøftelserne ude ved bordene. Det her med, at vi kan inspirere hinanden med, hvad vi er i gang med, hver især både i skole og i oplæring. Det har været virkelig givende. Så har det været utrolig dejligt at sidde sammen med en masse vidne og erfarne mennesker, som i deres hverdag arbejder med de her overgange. Jeg tager med mig, at vi er en flok enormt modige mennesker, der er godt til at snakke om alt det komplekse i vores uddannelsesfelt. Det har været vildt inspirerende.